I denne video vil jeg kort illustrere, hvad energitilstande er. Så molekyler bevæger sig altid ved en given temperatur. Og nogle bevæger sig meget hurtigt, som ligesom den der, og nogle bevæger sig lidt langsommere, ligesom den her. Og hvis vi zoomer lidt ind her, så kan vi også se, at det ikke kun er bevægelsen, det vil sige translation, der er også intern bevægelse. Så der er for eksempel rotation, vibration, og så er der så også bevægelse, der ændrer konformationerne. Så forskellige bevægelser betyder forskellige energitilstande. Det her kommer vi til at snakke om senere, men det er jo så brøkdelen af molekyler i forskellige energitilstande er givet fra den der ligning. Men hvad er energitilstande? Lad os prøve at kigge på et lidt mere simpelt eksempel. Her har vi HCl, som så bevæger sig rundt. Og selv for det her simple molekyle, der er bevægelsen sådan set ret kompleks. Den gør mange forskellige ting, men den kan vi så adskille ind til forskellige bidrag, vibration. Og der er så forskellige slags vibration med forskellige energier, og det her det er så forskellige vibrationsenergitilstande. Så her har vi også rotation. Den laveste rotationstilstand, den har ingen energi, det vil sige ingen rotation. Her er den næsthøjeste rotationsenergitilstand. Og her kommer den tredje. Og den fjerde. Det går det rimelig hurtigt. Så har vi så også translation her i x-retningen. Og med den laveste mulige energi. Her er translation i x-retningen med den næst laveste energi. Her har vi så i y-retningen. Der er selvfølgelig også i z-retningen. Og så går vi så ud fra, at vi kan lægge de forskellige energitilstande sammen, eller energien fra de her forskellige energitilstande sammen. Så for eksempel rotation plus vibration plus translation. Så vi ud fra, at vi kan adskille dem, men at energien så er bare summen af de forskellige bidrag.